Hej og velkommen til endnu en produktpræsentation fra Robust. Jeg vil fortælle jer om vores indkøbspakke. Den er lavet for, at man kan have noget mere omkring indkøb. Det er lavet på den måde, at man tager de piktogrammer, eller de varer, som man løber tør for i løbet af ugen, dem har man i piktogramform derhjemme, og så putter man dem på sin indkøbsliste her. Og når man så er ude for at foretage indkøbet og har fundet varen, så putter man den over i vognen. Og hvis man følger med her på indkøbslisten, så er det ganske simpelt. Når den indkøbsliste er tom, så er det fordi, at man skal til kassen og betale. Det vil sige, så undgår man også impulskøb, hvis man altså retter sig efter det her. Og til det skal man jo bruge nogle piktogrammer. Så derfor har vi lavet en grundpakke med nogle sådan basale fødevarer og hygiejneartikler. Sådan hvis man lige skal finde ud af, om det her det er gangbar mønt i forhold til den bruger, som man nu tænker på. Den her har vi selvfølgelig også udvidet. Den indeholder 72 piktogrammer. Så har vi udvidet den til en noget større pakke. Den indeholder over 250 piktogrammer, også med gængse fødevarer. Men den er noget udvidet også med nogle tøjartikler osv. Men det her, det er altså noget, man bruger ude i virkeligheden, hvis man skal være mere selvhjulpen med hensyn til at handle. I forhold til, hvad vi har set ellers på markedet, så er det her ret unikt. Og husk, Robust produkter, de løber aldrig tør for strøm.